Jeg troede lige, jeg kunne nå. Hvad laver du? Hvad var det for noget, der lige væltede? Så bygger du bare. Ja. Så, mor, men... Du er sej. Jeg skal styre en fodbold ud. Venter du? Ja. Hvad synes du? Det er godt, du kan det igen. Du er sej. Hej Isabel, jeg hedder Inge. Jeg er 6 år, og jeg bor i København sammen med min familie. Når jeg går tur over på kirkegården,